Hej. Artbobble er her for at spørge til Rik Harpesson, hvordan det føltes at have vundet den første Hanne Hansen pris i 2014. Thierry, hvad kan du sige til folk herude? Ja, ved du hvad, det var faktisk ret sejt, de har vundet det der pris, ikke? For mig det betyder rigtig, rigtig, rigtig meget. Det er sådan der, at jeg har været i Danmark nu 21 år og arbejdet i branchen i næsten 30 år. Jeg har fået et par små priser, som for eksempel en af de første pris, jeg fik, det var til en bedste tegneserie i Frankrig, som selv Maurice Steiner af Lucky Luke har havet til mig. Og jeg var meget, meget unge, og det var en af de første priser. Men den prisen, jeg fik sidste år. Hun er stadigvæk der, den lille Hanna der. Det er fedt. Den pris, som jeg fik sidste år, betyder rigtig, rigtig meget, fordi den er afleveret af en samfund, hvor jeg bor i hverdag, og som jeg synes er fantastisk at bo i, det er Danmark, men det er også tegneserie inde i Danmark. Den pris betyder faktisk, at jeg har lært noget for tegneserier i Danmark, i den land, som jeg elsker mest. Og det er derfor, det betyder så meget. Det betyder faktisk mere om den der pris, jeg fik fra Maurice. det må man sige. Hvad vil du sige til fremtidige prisvinder i forhold til den her? Hvad kan man sige, at det er faktisk meget individuelt, hvordan man føler sig, efter man har modtaget prisen. Og jeg mener, at der er nogen, der vil være rigtig, rigtig glade. Nogen, der vil sige, ja, fedt, og så de sætter dem på deres reol og fjerner dusten en gang imellem. Jeg synes, de skal bare tage den der pris som nogen, som er godt for vores branche, for tegneserie, og glæde sig til, at de har deltaget i at lære tegneserieverden bedre ind i vores lille land.